Hejsa. I denne video vil du blive præsenteret for nogle eksempler på data om sociale forhold, som en virksomhed kan skrive i deres rapport om samfundsansvar. Som bekendt så er der forskel på kvantitativ data, der er data, som vi kan måle med tal, og den kvalitative data, som er den, vi fortæller om, som ikke lige kan koges ned og sættes i et regneark. Nogle eksempler på kvantitativ data, det kan være sådan noget som antal medarbejdere. Hvor mange medarbejdere er der i virksomheden i det hele? Hvor mange er der på de forskellige afdelinger, hvis der er så nogen? Måske endda, hvor mange medarbejdere er der i hvert land, hvis det er en international virksomhed. Det kan også være data om antal medarbejdere kønsopdelt, så hvor mange kvinder er der versus mænd på arbejdspladsen, eller i virksomheden generelt. Ledere kønsopdelt, antal kvindelige ledere versus antal mandlige ledere. Medarbejderomsætning, altså hvor ofte eller hvor sjældent er der udskiftning i medarbejderne, og det er jo sådan nogle tal, der kan sige rigtig meget om, hvordan det er at arbejde i virksomheden. Arbejdsulykker også, donationer, antal lærepladser, antal arbejdspladser på særlige vilkår, hvis der er sådan nogen, sygefravær, og det kan også være data om medarbejdertilfredshed, som jo så kan måles ved et spørgeskema, for eksempel. Det er noget af det kvantitative data, som vi kan hive ud af rapporten, som står med tal. Nogle eksempler på kvalitative data. Det kan være sådan noget som medarbejdergoder. Er der nogle særlige positive bonusser, som man får med, når man arbejder, ud over at få sin løn sidst på måneden? Udviklingsmuligheder på arbejdspladsen. Jamen, er der mulighed for, at man eventuelt kan komme til at arbejde i udlandet, eller kan man få lov til at tage nogle kurser og videreuddannelser? Det kan være valg af væsentligste CSR-aktiviteter, som står beskrevet med ord også. Altså, er der særlige fokuspunkter inden for bæredygtighed, som virksomheden lægger sit krudt i, og er der nogle ting, som er mere relevante for virksomheden og for virksomhedens eventuelle kunder eller andre interessenter? Og det kan være overholdelse af CSR-certificeringer, hvis man har sådan nogen. Hvorvidt lever man op til dem, og hvor godt gør man det? Så det er sådan noget data om sociale forhold, man kan finde i en CSR-rapport. Nogle eksempler på det i det hele taget. Meget af det her, det handler jo om medarbejderforhold i virkeligheden. Så det er det, man skal lede efter, hvis man skal ind og søge efter noget data. Det er alt det, der har at gøre med hvordan det er at arbejde på arbejdspladsen.